Mit navn det er Jes Lønning Harfeldt, og jeg er lektor i anvendt filosofi her på Aalborg Universitet. Jeg specialiserer mig i særdeleshed i anvendt etik. I forhold til grøn omstilling, der har mit arbejde hovedsageligt drejet sig om den måde, vi forholder os etisk til de ting ude i verden, som ikke er mennesker, altså naturen eller miljøet kalder vi det nogle gange, og ude i naturen så ting som dyr for eksempel. En af de ting, jeg har haft særlig fokus på igennem årene, det er den måde, vores sprog og også vores handlinger er bygget op omkring det, man kunne kalde anvendelsesorientering. Og det vi nogle gange kalder en antropocentrisme. Altså at menneskets anvendelse af natur, dyr, miljøet generelt er centreret omkring, hvordan vi kan få noget ud af det. Altså sådan en slags brugsorientering. Det vil sige, at vi taler om, at vi skal have nedsat folks stress, så de skal ud i naturen. Så vi skal bruge naturen til at få nedsat folks stress. Eller at vi skal lave rekreationelle aktiviteter, mountainbikes. Vi skal have folk til at lave nogle ting, så de bliver fysisk aktive ude i naturen. Så det skal naturen ligesom give os. Eller de mere konkrete skovdrift og landbrug og sådan nogle ting, hvor vi konkret landbrug bruger landet. Så det har jeg arbejdet meget med, hvad det her med brugen af verden den gør, fordi at det er selvfølgelig en del af vores etiske indsigt i verden, vores etiske tilgang til verden, at hvis vi forstår noget, som er til for os som en bestemt ressource, Aristoteles ville kalde det, at det havde en telos, det var sådan set formålet med det derude, at det er til for os. Det giver os selvfølgelig nogle måder, vi kan tænke om det på, men det begrænser også vores muligheder for at tænke om det på måder. For eksempel som noget, der ikke er til at bruge, men noget, der er til at mødes med, eller noget, der er til på en måde, hvor vi kan indgå sammen med det om nogle ting. Eller måske endda noget, vi skal lade være. Så det arbejder jeg hovedsageligt med. Lige pt. Så konkret, så sidder jeg og kigger på nogle ting omkring jagt for eksempel. Jagt er en ret konkret praksis, hvor man har nogle etiske overvejelser om, hvordan vi bør møde det derude. Men samtidig så ligger der inde i jagten også et sprog, et etisk sprog, om at gå i ét med naturen, eller være del af naturen. Og de to kontraster, synes jeg, er rigtig spændende, og det er en del af min forskning inden for grøn omstilling lige nu.